Svindlere kan kontakte dig via e-post, sms eller ulike former for sociale medier og utgi sig for at være en bank. De kan be dig logge ind i netbanken via en lenke, for eksempel for at læse en melding. Trykker du på lenken, blir du sendt til en falsk nettside, hvor du må oppgi passord og kode, som svindlerne let kan bruke for at logge sig ind i netbanken din. Husk, ekte banker vil aldrig sende dig en lenke til netbank på e-post eller sms. Får du det, kontakt banken din og ikke klik på noget. Tænk, klik.